Fuglene synger. Kaffemaskinen gurgler. Morgenbordet dufter af friske rundstykker. Og inde i sengen ligger Flemmings kone og bobler. Men Flemming er frisk. Han har været tidligt oppe i dag for lige at nå at lægge ny tagryg, så huset er præsentabelt, når eleverne kommer på deres vanlige morgenbesøg. Det er dejligt med noget morgenmad. Nu må jeg ellers skrue lidt ned for radioen, så jeg hører, når eleverne kommer. Jeg vidste fandme kommer i dag. Så det gør Joachim, og det gør Erik, det gør Mads, det gør Frej, det gør Jonas. Det er jo altid hyggeligt, når de kommer og tager på morgen til hinanden. Og så er der også Pernille og Rebecca, de skal også komme. De plejer aldrig at komme. Så er det spændende, om de kommer. Og Joachim, det plejer først, men lige før klokken 12. Ja, godmorgen. Ønske Frej. Kom nu! Vi kom for sent. Jeg var ikke stået op for at være så dvask og kravle vej helt ned. For at kravle hele vejen ned til Flemming. Han skal ikke det her. Men jeg har hørt, at Flemming han er rimelig gammel. Det er vist nok noget med, at han er god stærk. Så hvis du bare en af os tager med, ikke også, så det kan blive 4 gange. Mit haleben, eller? Albu, eller? Jeg er helt sikkert brækket et eller andet. Jeg går hjem i seng igen. Det går nok. Det går nok synd for tuen. Vi er også med 3. 3 gange. Jeg gider i hvert fald ikke at vente længere. Så tager jeg heller turen 3 gange selv. Jeg kører mig! Jeg magter ikke at gå tilbage i seng. Endnu et andet sted i byen, i industrikvarteret, går Rebecca Søvndal og Pernille forvirret rundt og leder efter Flemmings hus. Jamen, hvor bor Flemming egentlig henne? Er det herinde? Ja, jeg er ikke helt sikker, men det er da i Bramming, er det ikke? Selvfølgelig er det i Bramming, han bor. Men hvor? Han bor i sit hus. Kom, vi må gå en ekstra runde. En ekstra runde? Vi skal jo finde ham. Altså, jeg tror simpelthen, at hans hus er blevet væk. Altså, Rebecca, skal vi ikke prøve at ringe til skolen? Jo, det kan vi. Så skal vi på morgenløb. Senere på morgenen står resten af skolen op. De første, vi møder, er 3 drenge, der glade og friske begiver sig ud i den danske natur for at se, om der skulle befinde sig en lærer derude med Nikolaj! Skal vi følge? Nej, jeg kan lige komme med. Ja, tror jeg. Hej. Godmorgen. Sikke en
dejlig morgen. Man bliver bare så frisk de her morgengåture. Jeg overvejer at skrive en artikel til Skolebladet om, hvor godt det er for mit efterskoleliv, at jeg kan starte min dag med at få noget frisk. Hold nu op! Jeg har altså vist nok glemt mit lønnekort. Ja, jamen, så er det jo gjort bedøjer. Det skal aldrig for mig! Se her! Nej! Den er nødt tør for strøm! Jeg har mobilen, hvad jo? Vigtigt at huske, at på Sydvestlands Efterskole er et sted for læring og undervisning, for dygtiggørelse og dannelse, og for fordybelse og engagement. Udover at det selvfølgelig også er et sted, hvor vores kære elever skal stå tidligt op, nogle mere end andre. Så derfor går vi nu til første time, hvor eleverne møder op, spændte på, hvad de skal lære i dag. Ja, det var dejligt. Så skal vi jo igen klar med dagens undervisning. I dag der skal vi have om Så jeg vil gerne fortælle noget om demokrati i Danmark og om de... Velkommen. Dejligt. Ja, i dag skal vi have om demokrati. Om demokrati og de forskellige... Dejligt, du vil også være med. Så skal vi snart til i gang med timen, som i dag handler om demokrati. Om demokrati og de politiske... Om demokrati og... Fint jeg sagt det, at i dag der skal timen handle om demokrati og om de politiske... Hej Joachim! Undskyld, jeg gik i gang. Vil jeg lige fortælle, at i dag der skal vi have om demokrati. Undskyld, jeg skal lige sige godmorgen. Godmorgen, ja. I dag skal vi have om demokrati. Om demokrati og om... Velkommen. I dag skal vi have om demokrati og om de politiske partiers betydning for demokrati. Undskyld, jeg skal lige kigge i mit manuskript. Ja, Ditte, du har et spørgsmål. Det er den sandelig også. Det er da rigtigt. Tiden går hurtigt. Men I skal lige have lidt lektier for til i morgen. I skal til i morgen, der skal I lytte til den her meget korte lydbog om toner, Ditte Kesker ikke kan synge. Og så skal I læse den her meget tynde bog om ting, som Jakob Storbjerg ikke har brugt sig. Så skal vi over til kreapigerne.
at vi skal komme med nogle forslag til, hvad vi kan lave i Færøer, og hvad der skal være vores store projekt. Har I nogle gode idéer? Altså, nu har vi jo ikke agræer, men hvad med en nålepude? Eller en One Direction. Ja, eller et helt sengetæppe med One Direction, eller en pude, eller et tæppe, eller bokser, eller jeg kunne bedre tænke mig at lave et Eiffeltårn i glas. Ja, men altså et nyt maleri til riddersæt. Det trænger altså. Der trænger til noget nyt. Ja. Eller hvad med, at vi laver en skulptur i ler? Det der med de sten, der står derude. Jeg synes jo, vi skal lave noget rigtig stort. Hvad med at lave en statue med en hest med Vicky, der sidder sejrende på den? Det er godt. Så skal vi til lærermøde, hvor der bliver talt om awards-kåringer. Ja, på det her lærermøde, det medarbejdermøde, skal vi primært se tilbage og evaluere på skoleåret 12-13. Så skal vi se på, om der er nogle elever, vi særligt skal fremhæve. Lad os starte med Københavnerturen. Er det noget, vi skal blive ind med at tilbyde, synes I? Helt bestemt. For en fysiklærer var det bare drømmeturen. Masser af gode fysikforsøg inde i Tivoli. For eksempel lavede Søren Bredtoft og nok nogle spændende tyngdekraftforsøg i Gyldentårn. Og for en biologilærer synes jeg også, det har været meget relevant. For eksempel så har Lisette og Line Fredensborg, de har lavet nogle meget, meget spændende fysiologiske forsøg i dæmonen, hvor de efter 5 ture har fundet ud af, hvordan pludselige retningsskifter og så videre, de påvirker væsken i ørets ugegange. Ja, det er klart, vi skal i København igen, der ikke kan høre. Hvad så med Estland-turen? Ja, altså Estland var fantastisk. Hele temaet for Estland var open-mindedness. Og vi synes, det lykkes. Vi endte alle sammen i virkeligheden med at blive open-minded. For eksempel så præsterede Søren og Hjalmar at kunne skide på et toilet uden dør. Med åbning ud mod stuen. Det var smukt. Stor succes. Stor succes. Det er open-minded. Jamen så er vi fremme ved julemarkedet. Var det godt? Ej, det var super. Vi fik virkelig vist, hvordan egenkontrollen virkelig virker. Også selvom det var en betydelig Ja. Det er egentlig mærkeligt. Det er jo bare svært. Jeg synes nu ikke, at mine de bliver så flotte igen. Men Martin, det var så flot. Sådan! Et stykke mad med fantastiske fiskestegsmad og færdig. Kan du ikke lige sætte det i køleskabet med det? Så går jeg i gang! Det er ligesom om, der mangler noget.